Set så meget lort og menneskeligt fordærv som dig. Carl, jeg synes, vi skal kigge på den her. Det sagde om William Stark, ham den pædofil, der forsvandt. De har fanget en romadreng i et tog, der havde Starks pas på sig. Ham her, han har været forsvundet i 4 år. Jeg forsøger faktisk at hjælpe dig, din lille lort. Kig på mig. Carl, stille rundt. Han forstår også godt udmærket, hvad vi siger. Stark. God karriere og svømmetræner. I dag kommer der en mand ind på station Ballerhøj. Han fortæller, at Stark har voldtaget hans datter. Stop! Nu får du den tyk gruppe på sig. I nok så vi ud af begge. Det startede med, at han ville have, at jeg skulle blive lidt længere efter træningen. Han ville have, at jeg skulle tage mit tøj af. Altså, han tilbage. Ham faren har modtaget nogle underlige, ret høje beløb kort tid efter, at han har anmeldt den voldtægt. Det er politiet! Assad. Stark skulle undersøge penge, der forsvandt fra forskellige nødhjælpsprojekter. Jeg har kun mødt Stark få gange. Synes, det er prisværdigt stadig leder efter. Korruption, ministeriet, det polisen. Jamen, altså, Stark, hvor spørger han? Vi har ham. Du har ikke en skid. Assad! Hey! Bliv der! Det var aldrig meningen, at du skulle komme til det her. Kom nu ind derfra, så taler vi om det. Vi kommer til bunds i det her. Og når vi gør det, så er det færdigt. Så er vi helt færdige. I er jo vanvittige. Ja, det er så ikke første gang, vi hører det. Hvad hedder du? Olga.